wow. Okay. Hej alle sammen, velkommen til med Tulla, og jeg er lige kommet hjem fra ferie i Tyrkiet. Jeg vil gøre det her meget kort, fordi I skal til at se en video. Jeg ved ikke, hvor lang endnu den bliver, fordi jeg er ikke rigtig gået i gang med at redigere nu. Jeg har lige fået alle filerne på min computer nemlig, så jeg skal til at redigere nu i hvert fald. Og det kommer til at se, det er ikke en dag 1, dag 2, dag 3, dag 4, dag 5, dag 6, dag 7, dag 8, dag 9, dag 10, dag 11 og så bla bla. Det gør det ikke. Det her var en sammensmasket video af alle de fjollede og mærkelige og underlige og dejlige ting og smukke sager, jeg har filmet. Til jer. klokken den er næsten 5 om morgenen, og vi var oppe klokken 3:30 eller andet. Og nu er vi simpelthen bare ude til lufthavnen for at flyve til Tyrkiet. Så nu håber jeg, hvis jeg godt tilbage nu den vlog her, som jeg laver for jer nu. Så vi ses nok. Jeg er simpelthen kommet forbi The Security, og jeg havde ikke nogen spidse og skarpe ting og genstande på mig. Af hvad de ved i hvert fald. Så nu vil jeg lige drikke min te færdig, og så går vi videre. De er mor og Peter, og de har simpelthen forladt mig allergen. Ja. Så går vi omkring. Hvad? Så går vi med bord på flyet nu. Vi går lige omkring. Vi går lige omkring flyet. Kom. Vi er nu ankommet til Tyrkiet, og mig og Leik, vi er lige været ude og finde et toilet, og mens mor og Peter de lige finder vores kuffert, så nu skal vi hen til dem, og så skal vi tage en bus den der vej på, og så ender vi på hotellet, så vi ses der. Og her på den her side, så er vi bjerge og mange træer, og på den anden side, Arlimor, så er vi også mange træer og bjerge. Og så er vi her. Så nu er vi simpelthen på hotellet. Så er der ikke sådan home sweet home. Det er glat. Hvem er her? Hvem er her? Jeg ved ikke, hvor vi skal bo. Men det finder vi vel ud af. Hej, det er bare... Vi er blevet væk fra vores forældre. Nej, jeg ved ikke, hvem det er. Så vi er fucked. Vi kom herned for at få det værelse, så nu er vi simpelthen blevet væk. Nu kan vi også få nogle nye børn. Hej. Lige nu der står vi foran vores nye udsigt. Vi bor lige deroppe. Lige heroppe. Og det her på Kamelang, på Kamelang. Prøv at se de der pæne bjerge. Det er simpelthen det bedste. Varm, Lærke? Nej. Jeg synes også, at hvis jeg har lyst til det, mens jeg er her, så synes jeg også. Jeg tager på det. Au, au, au. Sandet her, det er sygt. Sygt varmt. Så. Jeg skal lige ind i skyggen først. Okay. Er det bare sit fucking røv? Fucking røv og pis. Fucking røv og pis. Okay.
hvis vi hører rigtig godt efter, ikke også, kan vi faktisk høre Lærkes art her i nærheden. Du er overhovedet ikke god til det. Det er slet ikke det samme. I dag vil jeg simpelthen lave noget, der hedder Mathildes sommertip. Og det er det simpelthen sommertip nummer 1. Man skal huske en masse solcreme. Især sådan en rigtig god en her, som vi har her. Så skal man lige... Og så er det godt lige at tage solcreme ud. Sådan. Jeg har det meget varmt. Så laver vi poolen. Jeg har meget om. Jeg har fået på nye solbriller, fordi mange de blev væk. Jeg lærer, hun har 4 par, og det er ikke nok. Du har 5 par. Hun er henne, den slår sig til mig. Ej, nu drikker hun min. Jeg var lige ved at glemme at tage min egen cola. Dufter træet godt, Lærke? Nej, det dufter brændt gummi. Er brændt gummi? Det er rigtig duft til lortet. Okay. Ellers skal du kysse dig, din lækre dame. Jo, det er du nu. Så Lærke, hun har simpelthen fået mig til at lave sådan en havle-ting. Mathilde? Det hedder et hål. Så Lærke, hun er simpelthen for mig til at lave sådan en sådan haul. Fordi at der var sådan et marked i dag, som vi var på. Og så har jeg simpelthen købt en masse ting. Først og fremmest så har jeg købt den her cap her. Fordi at det er dejligt til, når man lige skal have håret væk fra ansigt og sådan noget. Så ser den også bare så nice ud. Og så har jeg købt dem her solbriller her. Skal man også sige prisen på tingene? Ja. Kappen har jeg købt for 10 euro, er ikke det? Euro? Euro. Kappen har jeg købt for 10 euro. Og solbrillen har jeg købt for 5 euro. Og så har jeg købt 2 hættetrøjer her. Fordi de er gode om sommeren. Hvis nu du fryser lidt om sommeren, så er det godt, at de har sådan her. Så her har jeg en. Her. Den er sådan rød og sådan noget lige her inde i midten. Og den har jeg købt jer sammen med denne her. Fordi at folk... Jeg har hørt folk, de siger, at jeg er pæn i sådan en bordeaux-rød farve. Det vælger jeg at stole på. Så der købte jeg også den her. Og så fik jeg simpelthen 2 for 35 euro. Så det var sådan lidt af hvad min haul i dag. Nu vil jeg spise chips og blive tyk og fed. Og så ses vi senere. Aha! Er du færdig? Lige nu der står jeg foran døren ind til vores hotelværelse, og Mathilde den ligger derinde og snorker over. Og jeg har været op i 2 timer nu, tror jeg, og klokken er 9:30, så jeg synes ikke, hun skal sove mere. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal gå ind og få hende op af sengen. Lidt stødigt.
Lærk in progress. I kan se det senere på min Instagram. Så lige nu der står vi foran den berømte Brucci-bane, som vi ikke har været på prøve i år. Så, og lige nu der skal vi hen og kigge på nogle solbriller til mig. Nogle ekstra solbriller til mig. Fordi jeg så sådan nogle mega seje nogen. Og nu, så kan I lige se rundt her. Ej, filmer du mig? Nej. Jeg følger dig bare. Åh, oh, okay. Lærke, hun smed lidt vand på mig, så nu er jeg rigtig ondt i hele kroppen. Jeg ramte dig kun i maven. Du rammer lige her. Åh, jeg tror, du vil kaste efter mig igen. Åh, du må ikke sådan kaste rundt med dem. Vi har ikke ret meget vand her. Jeg kaster kun rundt med vandet. Jeg kaster da kun rundt med flasken. Åh, oh, okay. Færdig. Færdig. Hey! Det er lige meget dårligt, fordi vi ikke kan lukke mor og klæder ind. Okay. Ej, tak skal I. De kom selv ind. Okay, færdig. Jeg var på vej hen og lukke op for jer. Men det var Lærke, hun sagde, at vi skulle nok få... Lærke, hun lå som om, vi skulle sove. Ej, hvor har I været meget sol i dag. Ja. Ja. Hvis du vil have sommertip nummer to. Hvis du har det varmt, og der tilfældigvis er en pool lige ved siden af, skal du bare hoppe i den. Så er vi lige ude at sejle og se på skildpadder ude i vandet. Og nu er vi på vej hen på et skildpadderhospital. Er det ikke rigtigt? Jo. Jo. Hvor jeg skal ud og bade, så det bliver cool, og nu bliver vi kørt ned, så jeg stopper lige. Kan vi ikke tage den med hjem? Jo. Jo. Hvad synes du om hospitalet, mor? Jeg synes, det var meget skildpadderagtigt. Ja, ja. Det er skildpadderagtigt. Det var skildpadderagtigt. Jeg synes, jeg synes, der er mange skildpadder. Det var der. Ja. Og hvad skal vi så nu? Nu skal vi ned og tisse. Okay. Og klæde om. Mm. Og så skal vi ud og bade. Vi skal ud og bade. Det er den fedeste strand, der ligger lige her. Den er simpelthen lige her. Og der, mor. Så har jeg lige klædt om. I bikini. Og nu vil jeg ned og bade. Så jeg kommer tilbage, når jeg er nede og bade. Yes. Ja. Hvad er det, vi har fået? Det er skildpadde i dag. Hold da op. Så er vi ude at bade. Og vandet, det var meget dejligt. Så er det ude at bade. Det er ikke så nemt at glæde. Nej, okay. Er det det der? Ja, det er fint. Ja, det er fint. Ja. Skal man tage det af? Ja. Det her? Ja. Så er vi nu hjemme fra vores tur, og vi har været ude og se en masse skildpadder og skildpaddehospital og været ude og svømme. Og nu sidder vi lige og får os en toast.
herhjemme på hotellet. Så det er dejligt. Yes. Let it go. Så lige nu der er vi på vej ned på stranden for at flyve i en ballon-ting. Og Lærke og Peter de har prøvet det, men jeg har ikke prøvet det. Og jeg er rigtig bange for vand og hejer og højder. Så det bliver sjovt for mig. Døgn. Du hopper i vandet hele tiden. Så i aften, der tager vi ind til byen igen. Jeg har snart brugt alle mine penge, men jeg tænkte, jeg skal have noget te hernede, fordi det smager sygt godt. Mm. Og så har jeg købt en masse gaver til min storesøster, fordi at, det er cool. Og så har jeg lige siddet og skrevet lidt med min veninde Anne Mette, som jeg har gået i skole med. Hvor vi finder en dag med det projekt, I vil høre mere om. Lige nu der går jeg rundt. Ja. Og der er to. Vi tager hjem på fredag. Vi flyver kl. 11, og hjemme kl. 4. Så skal der redigeres videoer og sådan noget. Og jeg har også en Minecraft-video liggende, så den tror jeg lige smider op. Au! Er du klar til at se hjem? Nej, jeg vil ikke hjem. Jeg vil ikke hjem til hverdagen. Jeg gider ikke gå hjem og lave mad. Jeg gider ikke gå hjem og købe ind. Jeg gider ikke gå hjem og skulle sørge for det hele selv. Jeg vil opvartes, og det er blevet i 14 dage, og det skal fortsætte. Du kan hjem, Lærke. Nej! Du må gerne tage den. Hvad vil du? Vil du hjem, Mathilde? Slår jeg mig, hvis jeg siger ja? Ja! Yeah. Ja. Jeg vil gerne hjem og gøre tingene af mig selv. Jeg føler mig forkælet og ulækker. Er det rigtigt? Og jeg smeder. Siger du, du vil hjem og gøre? Du vil hjem og gøre det hele selv? Altså ikke for dig, men for mig. Nej, men for dig selv. Ja. Vask dit eget tøj. Nej, nej. Du har lige lært mig at lave havregrød. Lav din egen mad. Du vil bare hjem til din internet, vil du? Jeg vil hjem til alle mine venner. Mor. Ja. Vil du gerne hjem? Nej. Okay. Lige nu, der går mig og Lærke den aller sidste tur i år. Hun er fint. Lærke, hun er meget ked af det over det. Jeg kommer til samtidig. Men vi har fået sagt farvel til alle vores, de venner, vi har fået hernede. Så. Og vi var på diskotek i nat, så det var hyggeligt. Så vi fik en god afslutning, kan man sige. Men nu går vi lige den sidste tur. Så sidder vi i bilen, og vi er på vej hjem nu. Vi er i Danmark. Vi landede for 10 minutter siden, cirka. 20 minutter? 10 minutter siden. 20 minutter. Og jeg vil bare sige tusind tak, fordi I gav os med, hvis I ser med så langt her. Jeg håber, I har. Og så vil jeg til dem og redigere en video her nu. Og sige tusind tak for en dejlig ferie til min mor. Og så vil jeg sige tusind tak for en dejlig ferie til min mor. Og så vil jeg sige tusind tak, fordi I gav os med. Og så ses vi som altid i næste video. Ja. Yeah. Bye. Bye bye. Got it?